Hej YouTube. Hvad skal jeg sige? Jeg skal bare sige hej. Hej YouTube. Det her bliver min kanal. Og Jeg er med i baggrunden, men man kan kun se mine bukser. ham der er med i baggrunden. Jeg ved ikke om nogen af jer kender ham. Men I får aldrig at vide hvem det er. Så, okay, men ja. Det ville være rart, hvis I gad subscribe på mig. Eller gør et eller andet. Okay, jeg vil nok lave, for det meste vil jeg nok bare lave vlogs. Altså, det jeg vil lave for det meste, men nogle gange kommer der også nogle helt normale videoer op. Så. Kan man få det? Okay. Så altså, jeg har fået det. Var det egentlig ikke godt, det kan Jo, men nogle gange vil jeg også... Men nogle gange vil jeg også spille lidt Minecraft og noget andet lort og sådan noget, okay? Altså, jeg vil ikke kun lave vlogs, men det er ikke så tit, at der kommer noget andet op. Men, okay, hej! Hej YouTube!